Agnete forlader en fest, forlader sit liv i en dag og beslutter sig for at følge i Elverkongens spor for at finde ud af, hvad det er, der trækker i hende. Hun tager til Stevns, men det bliver en rejse, der byder på andet end fjerne savn og pæne turistmål. Hun vækker sin lidenskab, og hendes lidenskab vækker. Mit navn er Mikkel Stauff. Jeg er instruktøren af filmen og forfatteren af historien om Elverkongen. Forfatter, ja, men historien er ikke opdigtet. Dramatiseret måske, men på baggrund af beretninger hernede fra Stevns. Fra folk, der har mødt elverfolket og Elverkongen. Men de er jo ikke virkelige. Er de? Filmen om Elverkongen er i gang med at blive optaget. Og her er lidt om de mange brikker i puslespillet. Vi skal finde Stevns melodi blandt gammel folkemusik fra egnen. Vi var på Gjørslev Slot for at finde et kælderrum til de underjordiske optagelser. Der er også et vælverum derinde, ikke? På samme højde, eller? Ja, det er nogenlunde samme højde. Der er også et rum her. Det er sådan nogenlunde det samme derinde, ikke? Nej, det er lidt lavloftet, det der. Men det her også, det er også for lavt. Ja, men der er jo... Og så var der lidt længere henne, men det var også lavloftet nemlig. Jeg får lyst til at holde fest hernede. Jeg har talt med lokale berettere af savnene. Jeg hedder Ulla Christensen, og jeg har været lærer op på Hellested Skole i en menneskealder. Men jeg er født på det her sted, og jeg har, siden jeg var ganske lille, fået fortalt om, hvorfor skoven, der ligger her tæt ved, hedder Kongeskoven. Og den historie har jeg fortalt til hundredvis af børn. Og den vil jeg også gerne fortælle til dig. Vi har holdt læseprøver. Hvorfor er alting så kompliceret? Jeg prøver at forstå og tale med andre. At leve. Men det hele virker bare som en film om mig, jeg ikke selv er med i. Mindre fortvivlet. Mere opgivende måske. Ja, og slapper af på husdåsen. Hvorfor er alting så? Altså, det skal næsten være i udåndingen, kan man sige, ikke? Jeg har holdt møder med filmholdet. Så jeg fandt på en artikel til den lokale avis, og så støttede lynhurtigt på Elverkongen-historien. Og lavede research den her historie, og fandt ud af, at der var simpelthen så meget kød på den, at det ville være tarveligt kun at lave sådan en lille avisartikel ud af det. Og så har jeg lånt nogle kameraer til andre formål af Biver. Så ham ringede jeg selvfølgelig til. Og jeg vidste, at han var en travl mand, så jeg formulerede den her filmprojekt på sådan en tale i 30 sekunder. Og det sagde han ja til. Så han er sådan en handlingsmand, må man sige. Jeg har komponeret musik til filmen, der skulle optages. Der står nogle træstykker ind under her, det er så lidt specielt, vil jeg sige. Bagefter, jeg ved ikke lige hvorfor den er der. Så er der lidt specielle redskaber her til et slags 3 timer senere.
så var jeg ude for at lede efter elverkongens grav. Jeg er jo ikke meget for at indrømme det, men jeg er faret vild. Graven er her et eller andet sted, og det ville jo være fedt at finde den, men det kan godt være, det tager et stykke tid, og jeg aner ikke, hvor vi er lige nu. Og der er rigtig mange lyde herude, det kan jeg garantere for. Det er rent Blair Witch Project, det her. Og på en eller anden måde giver det en tryghed med kamera i hånden, men altså, hvad går det, hvis man møder et eller andet uhyre? Det kan jo ikke rigtig bruge til noget, vel? Det er jo ikke et sværd eller en Uzi. Det er et kamera med en blitz på. Wow. Wow. Jeg har så lige fundet ud af, at min blitz, den har sådan en timer, så den går ud. Der gik den så ud igen. Fordi jeg har ikke noget andet lys. Så er jeg med på den, fordi det er virkelig mørkt. Vi er helt klart ikke alene. Wow. Der var altså lige ned et hul. Wow. Der stod et eller andet ræsen derinde. Det kan jeg garantere. Hele projektet har været forfulgt af held. Og noget siger mig, at det måske er lykkedes os at vække elverkongen.